Vi vil gerne have et TV2. Et TV2, der først og fremmest lægger vægt på det nationale program. Og det vil vi have, fordi at vi finder, at det er nødvendigt med et øget dansk TV-udbud. Nu sagde du før, I har, eller Socialdemokratiet har to gange inden for de seneste to år besluttet, at vi vil ikke have reklamer. Ikke? Ja. Nu har vi her i aften kørt nogle små... Ja, vi har fastholdt... At den finansieringsform ønsker I ikke. Vi har her i aften kørt nogle små spots. Vi vil godt have lov til lige at vise dig et lille indslag heroppe nu. Hvorfor jeg nu har valgt Opel? Ja, det er fordi jeg selv har kørt Opel i mange år. Jeg synes, det er en fantastisk god bil. Den er driftsikker. Den er meget økonomisk. Og det er altid rart at sidde i en bil, hvor man sidder sikkert. Hvad vil du kalde det? Det vil jeg kalde en reklame. Det, vil kalde en det reklame. Minder mig om en biografreklame. En biografreklame? Ja, det gør det faktisk. I er imod reklamer under alle forhold, også det her. Ja. Se, jeg vil godt lige vise dig den en gang til. I TV, ikke? Ja, i TV. Ja. En gang til den reklame, vi lige så, før vil jeg godt vise dig i sin fulde længde. Ja. God aften. Her har vi en stor, stor overraskelse til dem. To styks. Opel Kadett, årets bil 1985, som de har mulighed for at vinde. Og dog skal jeg lige sige, hvis de vinder en af disse to biler, bliver det selvfølgelig en 1986 model. Hvorfor jeg nu har valgt Opel? Ja, det er fordi jeg selv har kørt Opel i mange år, og jeg synes det er en fantastisk god bil. Den er driftsikker, den er meget økonomisk. Og det er altid rart at sidde i en bil, hvor man sidder sikkert. Se, onsdag den 25. har de mulighed for at vinde den ene af dem. Og søndag den 29. har de mulighed for at vinde den anden. Det er afslutning på vores nummerbar, hvor vi trækker lod om disse to styks. Bilerne, ja, jeg kan sige, det er forhjulstrukne. Der er dejlig plads i dem. Bagagerummet er enormt stort, og ønsker de, at det skal være større, ja, så kan de bare lægge bagsædet ned, så er det faktisk ligesom en stationcar. Der er så mange flotte muligheder ved disse biler, så jeg tror, vi vil gøre det på en helt anden måde. Juno, jeg vil nu tage en køretur, og så vil jeg sige til dem, held og lykke. Måske er det dem, der skal ud og køre i bilen næste gang. Pøj, pøj, og held og lykke. Bilens farve her, Helle Mortensen, bilens farve her, den passer til den farve, den tv-station, der har sendt den reklame her. Det er DanTV. Ja. Det er den socialdemokratiske tv-station. Ja. Ja. Hvad vil du kalde det? Ja, for det første vil jeg sige, at nu blev det stadigvæk en reklame, men det var for et bingospil. Er der forskel? Ja, nej, men det er der i og for sig ikke, men det er tilladt. Og det er nogle af de problemer, der ligger ved finansieringen af lokal-TV. Men jeg synes, den er meget fint det der med at kunne skære et stykke ud, fordi at nu så jeg godt, der stod værdi et eller andet, så kunne jeg have sluttet, at det måske var en eller anden ting, et andet budskab. Det tror jeg også, det stod på den reklame. Jamen det gjorde der også, det er helt overbevist om, det var ikke manipuleret med. Og det var da en reklame for en bil, altså man kan da ikke sige, det er et dejligt stort bagagerum, driftsøkonomisk, driftsikker, smart ret, det er reklame. Det må vi laver sige. Reklame inden for Socialdemokratiet, men I går imod det? Det er ikke din tv-station, det ved jeg godt, men det, nej, det er en socialdemokratisk tv-station. Vil du ikke kalde det værste dobbeltmoralske hyggeleri, du længere set? Ja, du må forstyrre. Men er det ikke det? Det er det, vi andre ikke må. Jamen... Ja. Den er svær.